Vi står her ved Silver, som er et fransk produkt ved Trigano-koncernen, som vi repræsenterer i Danmark og har gjort det en år, faktisk en del år. Det er jo et spændende produkt igen, synes jeg, fordi der sker jo meget på det marked med hæve sænketag vægt. Og vægt, det er jo lige med hybrid- og elbiler, som markedet i Danmark i hvert fald ser, det vokser rigtig meget, og der har vi jo vægtproblem, kan man sige. De kan ikke køre så meget, og der er Silver her i vores princippet to udgaver, vores normale Silver og vores mini freestyle Silver, som er rigtig godt at repræsentere på det område. Umiddelbart er det ikke helt dem, vi kender normalt, der kommer og kører en campingvogn. Så er det nok, hvor jeg ser. Og så alligevel samtidig, fordi der er nogen, der måske har haft en normal ganske almindelig bil, vi kender, har gået over og købt en hybrid eller en elbil, og så finder ud af, at den kan kun køre med 600 eller 750 kilo, og så kan de ikke køre med deres normale campingvogn, og der findes faktisk ikke ret meget på markedet, der tilbyder en normal campingvogn. Og så er det her alternativ, i stedet for måske en teltvogn eller et telt, så får de stadigvæk tag over hovedet, og det er jo en campingvogn, når vi kommer ind i den, så er der jo ingen forskel på den her næsten, eller en med normal højde. Og det er jo fordi, her har vi jo en højde, der hedder 1,98, altså 2 meters vogn, når taget er slået sammen. Der har vi jo store fordele, benzinøkonomi, eller elløkonomi kan vi også sige, kører på de franske motorveje. Det er ikke alle, der gør det, men det er det gratis, når vi under 2 meter. Og så har alle de der med opbevaring, altså i carport, parkeringskælder, hvis man kommer der til parkeringspladser. Det er meget nemmere at skubbe vejen. Vi har jo vores racing, der har vi jo sådan helt lavet en helt speciel vogn, som er faktisk beregnet til motorcykler, hvor at, du kan køre en normal motorcykel op på de her 250-300 kilo, hvor der er simpelthen knæk i vognen, som man knækker ned og kører op og får et slidskassette med. Og man kan faktisk tilkøbe et spil, så man kan se på motorcyklen, og så kan man nemmere trække den op. Det er jo folk, der tager på campingferie og vil gerne have motorcykel med, for det kan du. Har du campingvogn med, så er der plads til traileren, men her har du kombination. Og får en dejlig campingvogn, der er også et lille toilet i, og der er fin plads til at sove for 2 personer, og en smart campingvogn, lidt fræk udvendigt. Det kan vi også lidt i vores lille to mini Silver 72, har lidt samme koncept, men det er så mere cykel, en lille let scooter eller sådan, der kan vi også køre den op bag. Så det er lidt for alle, og så har vi dem med Trend-modellen, vi står her lige ved nu. Der har vi jo så, det er jo så lidt mere faste sider hele vejen op, siderne, som kan slås ned og op. Det er rigtig isoleret sider, så det er jo en normal campingvogn, når vi tænker i brug, hvor mini-freestylen er med stof, men der kan så tilkøbes et isoleringskit til, som hvis man vil bruge den lidt mere rigtig outdoor eller rundt.